Her fra studiet byder vi velkommen til den 9. udsendelse om Martinus kosmologi, ledet og i forsædet af forfatteren Per Brug Jensen, som også er kendt som kursusleder og foredragsholder inden for kosmologiske emner. Studieverden, ja det er mig, jeg hedder Sten Landsy, og vi er nået til et punkt i vores kosmologiske gennemgang, hvor vi sidste gang beskæftigede os med en ny verden, som vil fremkomme efter et globalt sammenbrud af magtstrukturerne, og det vil ændre en kolossal masse ting, fordi vi faktisk i vores bevidsthed har uanede energiophobede bevidsthedsstrukturer, som nu kommer til udfoldelse i form af, at vi bliver langt mere overrasket over de potentialer, vi har inde i os selv. Og det vil drive mennesket frem til at starte, gøre, lave, opbygge en helt anden verden, baseret på ret af magtprincippet, på et fordelingsprincip, på et næstekærligt princip. I den forbindelse vil vi gå lidt videre i denne udsendelse og blandt andet stille spørgsmålet, om demokrati egentlig er, skal vi kalde det, det ideelle samfundsledelsesstruktur. Og hvad siger Martinus om det? Ja, det siger han jo ja til, men med det forbehold, at demokratiet, som vi kender det i øjeblikket, hvor det jo for en stor del udøves, rent faktisk udøves som demokratur, det tog han jo afstand fra. Hvis man ved demokrati forstår det, at alle mennesker har indflydelse på deres egen skæbne, og at alle har lige ret og lige adgang til de livsfornødenheder, som vi alle sammen er afhængige af. Hvis man forstår det ved demokrati, så var han enig, men samtidig lancerede han jo et andet begreb igennem samtalerne med mig, nemlig begrebet homokrati. Ja, det må vi høre lidt om. Ja, homokrati. Altså homo, det betyder jo menneske. Det er jo det græske ord for menneske, og krati, ja, det er jo styre. Så homokrati, det skal forstås som menneskestyre, og derved forstår han styre via menneskelighed. Og det vil sige et styre, som udøver menneskelighed på alle niveauer, i alle forhold og uden nogen som helst undtagelse. Og ved menneskelighed, der forstår han jo en holdning til både livet og andre væsener, der er kendetegnet ved hensynsfuldhed, ved et hensyn, der har rod i forståelsen af, at andre væsener, de har de samme ønsker om lykke og en tryg tilværelse osv., som man selv har. Og det at imødekomme disse ønsker, det er menneskets opgave. Det er hvert menneskes opgave at hjælpe hinanden til at få en maksimal ideel tilværelse. Og det er klart, at i det øjeblik, at man forstår dette og gør noget ved det, i det øjeblik, alle hjælper hinanden med at få et maksimalt godt liv, i stedet for, at man i øjeblikket, så at sige, gør alt, hvad man kan for at forhindre hinanden i det, og bare sørge for sig selv, så vil man jo få en helt anden samfundsform, et helt andet samfundsklima. Så langt, så godt med hensyn til ordet demokrati, men han lancerer altså også begrebet homokrati, som skal forstås som et styre via menneskelighed, og som tilgodeser mange flere forhold og ting, end demokratiet gør i øjeblikket, nemlig med adresse til menneskelighed. Herunder også menneskets forhold til dyr, til klodens miljøsystem osv. Mennesket, homokratiet, det hviler jo på erkendelsen af menneskets ansvar for sin rolle i naturen og sin rolle i livet og sin rolle over for hinanden. Og det er det at håndhæve denne rolle i overensstemmelse med høje humanitære principper, der er homokratiets kendetegn og sin element. Og samtidig så indebærer det netop den decentralisering af den centrale magt, som vi var inde på i den forrige udsendelse, nemlig på den måde, at homokratiet også har et anstrøg af aristokratiet i sig. Og ved aristokrati, der forstår man jo et styre, der er varetaget af de bedste. Aristes, det betyder jo de bedste, og aristokrati, det er altså et styre af de bedste. Og det er jo i dag et begreb, der har en belastet klang. Det tør vi svagt antyde. Fordi aristokraterne, de har jo kompromitteret deres profil på mange forskellige måder ved at drage fordel af den indflydelse, de havde i kraft af, at de var de bedste. De endte jo med at blive de bedste til at udbytte og udnytte andre mennesker, således som situationen viste i Frankrig før 1789, altså da vi fik den franske revolution. Det var jo netop aristokratiet, den satte ind over for, fordi de var blevet så utrolige udbyttere, så det trods en hver beskrivelse. For lige at nævne et eksempel, der anskueliggør det, så var det jo således, at den franske adelsmand, han kunne tillade sig at bruge sine livegne som lærduer, hvis det passede ham, og skyde til mål efter dem.
Og det siger jo noget om, hvad aristokratiet kan drives til, når det benyttes som en lejlighed til at udøve magt. Ja, det skal jeg love for. Og det er selvfølgelig ikke den betydning, her Martinus benytter aristokratiet som et indslag i homokratiet, altså som noget, der supplerer demokratiet. Nemlig, men derimod på den måde, at man tager hensyn til den situation, at der skal være et forhold imellem den position, et menneske har, og så den begavelse, det har. Der er et forhold mellem ansvar og kompetence. Og det er jo ganske naturligt, for hvis nu man tænker sig, at man har et dårligt hjerte, eller man har et dårligt hjerte, der skal gøres noget ved, så opsøger man jo ikke den første den bedste sygesmed for at få det ordnet. Man vil udse sig den bedst tænkelige specialist, hjertespecialist, til det, i forventning om, at han kan klare opgaven bedre end nogen anden, og i den forstand er han aristokrat i den sammenhæng. Og på den måde vil man uddelegere opgaver efter devisen, at der skal være en sammenhæng mellem kompetence og ansvar. Og i det øjeblik, dette sammenfald mellem kompetence og ansvar kædes sammen med demokratibegrebet, hvor der er lige ret for alle med hensyn til at få adgang til livets fornødenheder. I det øjeblik, man tager begge disse sider af homokratibegrebets indhold alvorligt, så vil man få en ledelsesstruktur, en samfundsstruktur, der er maksimalt ideelt, hævder Martinus. Og det vil man jo forstå i det øjeblik, man indser, at den ikke levner plads for nogen som helst magtudøvelse, sådan som vi kender det fra det gamle aristokrati. Det, der ligger i homokrati, er jo netop medmenneskelighed, altså styre via medmenneskelighed på alle livets områder. Magtkomplekset vil jo ikke ændre sig fra den ene dag til den anden, ligegyldigt hvor store omvæltninger, der vil ske rent gennembrudsmæssigt, kan man sige. Der vil stadig være en rest af et ønske for nogle væsener til at udøve magt over andre, i hvert fald i en kortere periode. Det er rigtigt. Den gamle Adam lurer jo selvfølgelig i baggrunden mere eller mindre, men det vil være et spørgsmål om at være vågen over for det fra de menneskers side, som har indflydelsen, altså som sidder i de indflydelsesrige positioner. Og netop her vil jo aristokratibegrebet komme til udfoldelse på den måde, at man vil finde frem til de bedst egnede mennesker til at forvalte og virkeliggøre de intentioner, man har med hensyn til at udøve menneskelighed på alle niveauer. Dem vil man sætte til. Jo større begavelse og evne de har i disse områder, jo større indflydelse vil de få på processen og på andre mennesker. Og den indflydelse, de først og fremmest vil få, det er jo via deres eget eksempel. Så ved at appellere til aristokratibegrebet på den måde i hvert eneste menneske, så appellerer man jo netop til det bedste i mennesket. Og det vil man gøre på en sådan måde, at det vil være meget svært for det enkelte menneske at kompromittere sig selv over for sine omgivelser med hensyn til den rest af den gamle Adam, vi alle sammen bærer i os. Det vil man gøre alt for at holde under lås og slå. Og der hvor det ikke lykkes alvorligt, jamen der vil enhver forstå, hvad det drejer sig om. Og samfundet vil komme til at fungere på en sådan måde, at man vil betragte som en selvfølge at udvikle teknikker, om jeg så må sige, der så hurtigt som muligt pacificerer en sådan situation, pacificerer sådan et tilløb. Og det kan man jo sådan set sige, at allerede i dag vil det være fredselskende menneskers vigtigste opgave at finde frem til metoder, der gør det umuligt for magtstræbende mennesker at komme ind og få indflydelse. For selv de mest ideelle bevægelser i dag er jo mange gange i et vist omfang kendetegnet ved, at magtmennesker får adgang til ledelsesstrukturerne og gør sig gældende på en måde, der er uheldig for den pågældende bevægelses image og profil. Eller de lukker og laver, skal vi sige, faktisk udemokratiske ledelsesformer for ikke, at det skal ske. Ja, akkurat. Så men det vil man jo tage højde, det vil man jo være klart bevidst i at tage højde for på en sådan måde, at man sørger for, at sådanne mennesker bliver pacificeret og anbragt i positioner, hvor de ikke kan få den indflydelse. Ikke fordi man ikke er under dem indflydelse, men fordi man forudsætter, at man bliver misbrugt på en måde, der er i strid med de intentioner, man har. Da vi taler om, at aristokratiet er den bedst egnede i menneskestyret, så kan vi også tale om, at et hvert menneskes, hvad skal vi sige, en af de fine bogmærker for at være bedst egnet til virkelig at tjene fællesskabet, det er ydmyghed. Ja. Hvordan får vi nu ydmyghed og lederskab til at gå hånd i hånd? Er det ikke sådan, at den ydmyghed vil gemme sig så langt væk, så at de aldrig vil komme frem eller blive set og blive udpeget?
Jamen, det kommer an på, hvad man lægger i begrebet ydmyghed, og der havde Martinus jo en meget klar definition, som jeg vist nok har været inde på tidligere, i det han siger, at den sande ydmyghed, det består jo i at se sig selv som en legemliggørelse af guddommen, se sig selv som et redskab i Guds virksomhedstjeneste. Og det er på en sådan måde, at man på den ene side er ansvarlig over for guddommen med hensyn til de opgaver, man har, og på den anden side de resultater, man opnår, og den glorificering, eller den goodwill, eller den anerkendelse, der kommer ud af det, at den delegerer man også videre til guddommen i erkendelsen af, at man er et redskab for Gud. Man arbejder og handler og virker på Guds vegne. Og det øjeblik, man ser sådan på sagen, og det er jo netop denne ledelsesstruktur, denne verdens regering ved at være sammensat af de bedst egnede, af de absolut højst kvalificerede i menneskesamfundet. Det vil de jo gøre alt for at appellere til ned igennem pyramiden, både ved deres eget eksempel og ved de idéer og teknikker og hvad de ellers kan lægge frem som mulige redskaber til at virkelig gøre det med. I forbindelse med både sådan et overgangssamfund og et idealsamfund, som vi taler om som slutresultat, er der i overgangsfasen jo også stadig nogle evner, som vil titte frem. Jeg tænker her på kriminalaspekter, altså kriminelle personer og deres tilbøjeligheder. Martinus, har han sagt noget om, hvordan at man vil i forsøgsordninger og i overgangsfaser og lignende takle det princip, fordi vi kommer jo tilbage til et slags hævnprincip, som det udøves i øjeblikket. Ja. Jo, som det udøves i øjeblikket, der er det jo en kombination af hævn og afskrækkelse. Martinus har udtalt sig om det spørgsmål ud fra erkendelsen af, at udviklingen går jo ikke lige hurtigt for alle mennesker, og ikke alle mennesker befinder sig i samme udviklingsposition. Så det er jo ikke alle mennesker, der er lige modne for at indgå i den verdensorden, som vi taler om her. Og i det hele taget bør jeg jo nok sige, at det kan jo ikke forundre mig, hvis mange af lytterne opfatter det som fantastisk, det vi taler om. Som noget, der næsten er utopisk, altså et fantasirige. Og det har man selvfølgelig lov til at se på sagen på den måde, og det vil jeg ikke på nogen som helst måde afvise. Min eneste opgave, det er jo at fremlægge det, Martinus har sagt og set, og så må den enkelte jo tage det af det, som vedkommende kan bruge, og lade resten ligge. Så sådan må det være. Martinus han røbede igennem sine skrifter og sine samtaler med mig blandt andet klart, at han havde set meget præcist, hvordan det ville komme til at forme sig. Og han kunne jo også argumentere for, hvilke reserver i mennesket, der gjorde, at man også ud fra en fornuftsmæssig betragtning kunne anse det for sandsynligt, at det kunne lade sig gøre. Blandt andet vil jeg henvise til netop den store åndelige bagage, vi har med os i form af det potentiale af lidelseserfaringer, der skriver sig fra fortiden, der skjuler sig bag den indre Berlinmur i dag. Netop den indre Berlinmur vil kollapset og de virkninger, det har på det enkelte menneske, i meget høj grad bidrage til at røre ved og nedbryde et vist omfang, og dermed frigøre nogle af de ressourcer, vi har inde i os, og på det grundlag tilvejebringe nogle anlæg i mennesket, der gør, at det ikke vil falde det så svært, som vi i dag kunne forestille os. Det vil ikke falde det så svært at falde på plads i den nye ramme, som der her taler om, som Martinus afstikker. 90 dage, men ikke 90 dage med det efterfølgende kaos i den samme størrelsesorden i hvert fald, ja? Når vi taler om Berlinmurens 90 dage. Nå ja, vist så ja. Ja. Jo, det er jo en større Berlinmur, det drejer sig om her, og det klares ikke på 90 dage, og den situation i Tyskland er jo heller ikke klaret på 90 dage. Absolut ikke. På ingen måde. Nu skal de jo først til at løse problemerne, og der, ja, det er jo en sag for sig, det skal vi ikke komme ind på her. Men når det drejer sig om kriminalitetsbegrebet i det kommende verdenssamfund, så vil man jo løse det ud fra erkendelsen af, at også de kriminelle har ret til hensyn. Fordi de handler ud fra den natur, de nu engang er nået frem til at have. Og hvis man ser på mennesket som et væsen, der gennem årmillioner er blevet indoktrineret selviskhed som en absolut overlevelsesforudsætning, en absolut overlevelseskvalitet, og i tråd med selviskhed også det at tilegne sig så stor magt og indflydelse på sin livssituation som overhovedet muligt, uanset om det går ud over andre eller ej. Når man tænker på, at vi har haft årmillioner til at indoktrinere det i os, og kun haft nogle få årtusinder til at prøve at arbejde på en modsætning til det, så er det jo klart og meget forståeligt, at vi ikke uden videre kan kaste af fra den ene dag til den anden. Heller ikke selvom vi tager det, der skjuler sig bag den indre Berlinmur i betragtning.
Og det er jo sammen med, at det er jo ikke alle, der er lige langt fremme imod det punkt, hvor denne Berlinmur er på vej til at falde. Og lige så langt, lige så meget som man befinder sig på afstand af dette punkt, lige så svært vil man have ved at undertrykke den gamle Adam inde i sig, også selvom man kommer til at leve under ideelt samfund som dem, vi taler om her. Og resultatet vil jo være, at nogle mennesker de vil udfolde sig i strid med spillereglerne, og dermed som det, vi i dag kalder kriminelle. For det er jo det, der taler om for kriminelles vedkommende. De bekender sig til et andet sæt spilleregler, end det samfundet vil håndhæve. Og de føler inderst inde, at de er i deres gode ret til det, fordi sådan som de føler og tænker og reflekterer, ja, så er de spilleregler, de bekender sig til, det er de rigtige, og dem samfundet påtrykker dem, det er i virkeligheden de forkerte. Hvad gør verdenssamfundet så med sådanne kriminelle, med mennesker, hvis udvikling ikke er nået til den samme Berlinmurs nedbrydning, som måske hovedparten er? Ja, i de mest underartede tilfælde, hvis man bruger det udtryk, så vil man isolere dem i samfundet på den måde, at man etablerer en stat i staten, så at sige, i det internationale samfund. Fordi det er klart, at hvis disse mennesker absolut ikke kan indleve sig i de spilleregler, som man nu holder i højsædet, så kan man jo heller ikke være tjent med, at de forstyrrer musikken, om jeg så må sige. Så derfor er man nødt til at trække dem ud af samfundet midlertidigt og udsætte dem for en påvirkning, der går på at tale og appellere til det bedste i dem, så langt som det overhovedet lader sig gøre med de mest avancerede psykologiske indsigter og metoder. Det vil man gøre i et samfund, som på en eller anden måde vil blive isoleret i verdensdagen. Det kunne være en stor ø, for eksempel, man stiller til rådighed for det, eller noget i den retning. Og meningen med en sådan ø, hvis jeg nu må holde fast ved det billede, det er bestemt ikke, at det skal være en straffekoloni. Tværtimod, det skal være et pædagogisk forhavende, hvor man absolut ikke går ind for at straffe mennesker, men for at hjælpe dem. Man vil appellere til det bedste i dem, og så lade dem leve i dette lukkede samfund på de præmisser, som der nu kan tilvejebringes. Man vil indse, at de kan ikke være meget anderledes, end de er, når man tager højde for, hvad der kan lade sig gøre i retning af at appellere til det bedste i dem. Det er et spørgsmål om det muliges kunst, og i relation til det, så vil man lade disse mennesker leve med hinanden på disse betingelser, og det vil sige kravsø og mage, kan man sige, så de lever, de har nogenlunde den samme standard, de har nogenlunde den samme indstilling til spørgsmål om spilleregler, og derfor så passer det rimelig godt til at leve i et sådan samfund. Det har naturligvis nogle omkostninger, det er klart, men det må man så se på som noget, der er et led i livets tale til disse mennesker, livets nødvendige tale til disse mennesker. Det er noget, det ydre samfund dybt med beklage, der hvor det er tragisk art, men man vil se på det som et led i den konsekvenspædagogik, som guddommen håndhæver over for alle levende væsener, og som jo går på, at det man sår, det kommer man også til at høste. Det man gør imod andre, det vil man før eller siden møde på sig selv, og således fremdeles. Så der var faktisk en film her for et par år siden, der blev lavet, en grusom blodig film, som hed Manhattan. Og jeg husker, om den hed mere end Manhattan, men det handlede om, at Manhattan blev gjort til en sådan ø. Nå. Og der smed man så alle de kriminelle ind, lukkede døren, og så kunne de ellers tæve løs på hinanden. Ja, ved jeg. Og for mig at se, kan der måske være en lytter eller to, som har set den film, som sidder og tænker, tak skal du have. De lukker dem, laver en stor krans udenom, så de ikke kan komme ud, og så skyder de alle, som kommer ud af den, og så lukker de ellers bare folk derinde, og så må de dele med klare sig selv. Men det er jo klart, du talte jo om det, nogle helt andre opfattelser. Det er jo bestemt ikke på den måde, fordi for det første, så vil det ydre samfund jo sørge for, at disse mennesker ikke er bevæbnet på nogen som helst måde. Og man vil jo organisere det på en sådan måde, at de særlige barske elementer ikke får lejlighed til at undertrykke de mindre barske elementer mere end allerhøjst nødvendigt. Man vil jo i det hele taget tage alle de hensyn, man kan, både til dette lukkede samfunds rent samfundsmæssige strukturer og det enkelte individs ret til at få den hjælp, som skal til for, at det kan bjerge sig bedst muligt. Og det vil sige sådan, at det i et rimeligt omfang er i overensstemmelse med sig selv, sådan som det nu tænker og føler, samtidig med, at det forholdes nogle idealer og normer, som det må interessere sig for, hvis det vil gøre sig håb om at komme ud i det samfund, der er udenfor. Og det er jo sådan set guleroden i den sammenhæng, det er jo det samfund, der er udenfor, og de privilegier, det indebærer at leve i det samfund.
Men altså, vi må gøre os klart, at de forhold, der råder i øen, de vil fra det ydre samfunds side blive tilvejebragt på en sådan måde, at de er så ideelle som overhovedet muligt. Man vil give lige så lang snor, der overhovedet kan lade sig gøre. Man vil stille alle de ressourcer til rådighed for det at dyrke interesser og blive uddannet og hvad der kan være tale om. Og samtidig så vil man forholde disse mennesker det, at det er i deres egne interesser at interessere sig for det, der gælder uden for det lukkede samfund, hvis man vil ud i det og have interesse i det. Så der vil finde en afbalancering sted imellem de muligheder, der foreligger for det enkelte menneskes vedkommende, sådan at det dybest set selv bestemmer, hvor det befinder sig. I første omgang inden for eller uden for det lukkede samfund, og i næste omgang, hvor det befinder sig, hvilken position det har i det lukkede samfund, hvis det foretrækker at blive derinde. Fordi man må se i øjnene, der er mange mennesker, eller en del mennesker, der vil foretrække at være inde i det samfund, fordi der befinder de sig bedst, akkurat som den forsvundne, fuldmægtige, Scherfis herlige roman, befandt sig bedst i fængslet, når alting blev gjort op. Så det er sådan set, hvad Martinus siger om det, hvis vi skal tale om det i store hovedtræk. Når nu Martinus har skitseret sådanne detaljer fra et nyt verdenssamfund, baseret på nogle helt andre kvaliteter, menneskelige kvaliteter, så kunne man måske resumere det i nogle punkter, som vi kunne snakke lidt om. Fordi jeg ved, at han har lavet sådanne punkter. Ja, det har han jo for at give den enkelte læser af hans værker anledning til at få et overblik over, hvad det egentlig er, det handler om. Hvad det er for nogle mål, man vil sætte sig i det øjeblik, dette kollaps er overstået, og man skal til at tage beslutninger om, hvad det er for nogle hovedpunkter, man vil sigte mod, når man skal etablere den nye verdensorden. Og det har han jo sammenfattet i 4. kapitel af sit hovedværk, Livets Bog, i første bind. Og det vil jeg meget gerne lige citere. Det drejer sig om 12 punkter, som skitserer den udvikling og de spilleregler og idealer, man vil satse på. Den første, den lyder således, alle former for uselviskheden sejrer over selviskheden. Og det vil sige, fællesinteressen sejrer over privatinteressen. Og der har vi altså den hellige ko, som vi så svagt er antydet, der er altså ejendomsretten, den personlige ejendomsret. Ja. Hvis vi nu går tilbage i tidligere inkarnationer, så har vi jo set en fantastisk aktivering af netop det område, som en beskyttelse i hele selviskheden og dermed selvopholdelsesdriften. Er det sandsynligt? Det er jo territoriet. Ja, det er territoriet, ja. Og jeg mener, i gamle dage, der tissede man i hjørner, nu sætter man matrikelpæle ned. Hvordan i alverden kan man forestille sig, at det ikke vil blive et meget svært område at ændre på? Det vil givetvis også blive svært, men altså den måde, som kollapset vil komme på, det vil forme sig på en sådan måde, at det ikke lader sig gøre at genopbygge det igen. Det er bøjet nære. Jamen ikke alene det, men altså selv man nu ikke skal drage parallel alt for, altså tage den alt for alvorligt, så kan man sige, at det er lidt i retning som efter den sorte død i 1443, så vidt jeg husker, som jo lagde store landområder øde, så der var simpelthen ikke nogen til at overtage det. Så derved så løste det problemet så for så vidt på sin egen måde. Ja. Her vil det ikke ske på denne måde, men at naturen vil sætte ind således, at blot tanken om at genetablere et ejerskab til det, man kan kalde menneskehedens fælles ressourcer, det vil man ikke drømme om. For man vil se det som en kilde til magtstrukturer, nye magtstrukturer, monopolstrukturer og sabotage af de intentioner, som vil være levende for menneskene, når det er overstået, hvor alle vil være grebet af et hæftigt ønske om for enhver pris at undgå en gentagelse. Og derfor vil man også være villig til at bringe de ofre, der skal bringes for, at selve grundlaget for den nye verdensorden bliver det rigtige. Og det er, ifølge hvad Martinus oplyser, at man opgiver privatinteressebegrebet til selve de globale ressourcer, vil jeg mærke. Fordi han taler jo ikke om, at mennesket ikke har ejendomsret over noget som helst. De ting, som det har arbejdet sig til, de ting, der er besiddelse af gennem sit arbejde, det her har det selvfølgelig ejendomsret over. Det er jo klart. Men ting, som det ikke har arbejdet for at få, altså hele den klode, der er fælles, menneskehedens fælles livsgrundlag, den er der jo ikke noget enkelt menneske, der har ret til at gøre krav på. Når det overhovedet er sådan, at nogen har et ejendomsforhold til sådanne ting, så er det fordi, de på en eller anden måde har haft magt til at tage det,
at tilegne sig det. Det er et territorium, de har tilegnet sig i kraft af magt og indflydelse. Og netop ud fra den erkendelse, så vil man se på netop det globale fællesmiljø som noget, alle skal have adgang til. Og men selvfølgelig skal det forvaltes og udnyttes på en eller anden måde, men det vil man ordne igen på forpagtningsaftaler og sådan noget. Så også på den måde kan man sige, at man etablerer en genbrugstanke. Og det er altså det, der ligger i dette første punkt. Alle former for uselviskheden sejrer over selviskheden. Og det, dermed siger han jo dette, at de erfaringer, man har gjort, og den virkning, der har haft på mennesket, vil åbne dets øjne for, at det må til at tænke i vi-baner og ikke i jeg-baner. Ja, det gør en væsentlig forskel, jo. Ja. Og lad os så høre det næste. Det lyder således, det drejer sig om skabelsen af en international demokratisk verdensstyrelse. Og der bruger han jo netop udtrykket demokratisk. Og det bruger han altså den betydning, at alle skal have lige ret til de livsfornødenheder og det, der skal til for at sikre det enkelte menneske en ideel og lykkelig tilværelse. Men i de samtaler, jeg havde med ham omkring demokratibegrebet, fordi vi jo kender også skyggesider af demokratibegrebet, gjorde han det helt klart, at dette aristokratiske element, som vi talte om, hvor der er sammenhæng mellem kompetence og ansvar, at det selvfølgelig var indarbejdet i det på en måde, som førte til virkeliggørelse af menneskelighed på alle tænkelige områder. Altså homokrati. Og det var derved, at begrebet homokrati kom ind i billedet. Det tredje punkt, det lyder, alle landes afrustning til fordel for oprettelsen af et internationalt upartisk verdenspoliti. Og det har vi også strejfet, at man vil se det som en nødvendighed og i alles interesse, at nationerne bliver afvæbnet på en sådan måde, at det ikke kan lade sig gøre længere at føre den Wild West-tilværelse mellem nationerne indbyrdes, som der gælder i øjeblikket, hvor det drejer sig om, hvem der kan trække revolveren hurtigst og har størst kaliber og så videre. Ja, og på magt- og økonomiområdet det samme. Ja, i høj grad, ja. Og det ligger jo allerede udtalt i den første hovedsætning, hvor det er fællesinteressen, der skal vende over privatinteressen. Og hvis man studerer disse sætninger, nu kan vi jo lige gennemgå dem, så vil man se, at de danner tilsammen et net af forudsætninger, der supplerer hinanden på en sådan måde, at hvis man tænker sig det ført ud i livet, så vil det være ensbetydende med en verdensorden, der ligger milelangt fra den, vi kender i øjeblikket. Den fjerde, den lyder nemlig således, udvikling af et internationalt, åbenlyst, ikke hemmeligt, højeste lov- og retsvæsen, der repræsenterende videnskabens ypperste repræsentanter, på åndelige såvel på materielle områder, kan være kvalificeret til at kende forskel på abnorme handlinger og forbrydelser, som kender udviklingens gang og tilværelsens evige love, og som dermed kan være en garanti for absolut ret og retfærdighed for alt og alle. Det er altså det, man sætter sig som mål at udvikle et sådan internationalt åbenlyst højeste lov- og retsvæsen. Og så tænker og det er vi jo allerede på vej til. En international domstol i her, ja, det kan jo ikke være med at synge i ørerne. Nej, det er klart. Den er jo kimen til det. Men den har jo ikke den indflydelse, som man kunne ønske sig. Men mere og mere. Men mere og mere, ja. De fleste lande er jo begyndt at rette sig efter, ja. Om end de kvier sig. Ja, de kvier sig, og nogen gør det jo absolut ikke. Nej. Men det er jo fordi, at de kan tillade sig at være med det. Fordi de sidder i en anden position, som gør, at de kan unddrage sig det. Og det er jo det, der vil blive lavet om på, sådan at dette retsvæsen, det vil være lige så bindende og gældende, som det danske retsvæsen er for en dansk borger. Man kan jo sige, at i de ord ligger jo en kolossal masse ting, fordi det er jo ikke bare en enkeltstående sætning, en international domstol, men bestående af, og så kommer i virkeligheden nogle af de ting, der jo gør det helt klart, at det skal jo være åndeligt højt udviklede mennesker, ja. Hvis skelneevne har nået et vældigt, hvad skal vi kalde det, overskuelsesstadie. Jo, og dermed er det netop aristokratibegrebet introduceres, ikke? Ja. Det er jo netop de væsener, der repræsenterer det ypperste på såvel åndelige som materielle områder. Og det er jo det åndelige aristokrati, og det er der ingen fare ved, for de vil aldrig nogensinde misbruge deres magt. Der er moralen inden. De vil se sig selv som samfund, som menneskehedens tjenere, der kan stille sig til rådighed med den viden og den indsigt og de begavelser, som de har opnået, stille dem til rådighed for hele menneskeheden til fordel for opbygningen af et samfund, vi alle sammen har gavn og glæde af. Og vi er så nået til det femte punkt i den
skal vi sige, kæde af forskellige informationer, som Martinus giver som grundlag for den nye verdensorden. Ja, det hedder således afskaffelse af private individers besiddelse af værdierne til fordel for verdensstatens tilegnelse af disse. Og det er jo meget i tråd med det, vi talte om før, ja, hvor man kunne tænke sig, at der opstår nogle problemer for de menneskers vedkommende, der er i besiddelse af værdierne i dag. Men det vil man ordne på den måde, i den udstrækning, man skal overtage, eller ja, når, hvis man skal ekspropriere. Men det vil man ordne på den måde, at disse mennesker, de får en så rigelig kompensation på det, det drejer sig om, så de i virkeligheden ikke kommer til at lide nogen som helst form for afsavn, andet end den magt, de er i besiddelse af i kraft af deres af det, de ejer. Man kan og vel det er et offer, de så må bringe, ja, men de kommer ikke til at lide nød på nogen som helst måde. Man kan vel også sige, at den omvæltning, altså sammenbruddet, vil vende op og ned på, ja, en hel masse af de strukturer, så det kan være så udtalt. Ja, men det var netop det, vi var inde på før, ja, hvor jeg sammenlignede med virkningen af den sorte død. Altså, vi lavede så meget om på mange ting, så altså, det er slet ikke noget problem. Og dertil kommer jo altså, at den nye samfundsholdning vil præge de allerfleste mennesker, og også folk, der er besiddende, vil indse nødvendigheden af at få lavet om på tingene. Og kan det gøres på en måde, så de ikke kommer til at lide nød og afsavn, så kan de jo ikke have noget imod det, fordi de jo også er under indflydelse af de nye vinde, der blæser. Så det ville ikke blive så stort et problem, som man kunne tænke sig, hvis det var i dag, man ville udøve sådan et magtbud, at det skulle ske, så ville det simpelthen ikke kunne lade sig gøre. Og, det er jo... og netop det, at det ikke bliver et magtbud, men et aktbud, ja, i stedet for, ja, så vil det jo også kunne vise sig, at gaveprincippet her vil komme i udfoldelse. I meget høj grad. Så er der det sjette punkt, der lyder afskaffelse af penge til fordel for indførelse af et individs personligt ydede arbejde som eneste betalingsværdi og kvitteringen herfor som eneste betalingsmiddel for samme person. Så det vil sige, at Martinus han i 32, da dette her blev formuleret og udgivet, der forudsagde han det pengeløse samfund, at det ville komme. Og det kan vi jo se allerede nu, at det er jo på vej til at indfinde sig. I første omgang på den måde, at checksystemet er blevet meget mere udbredt, end det var i 1932. Og nu dukker det jo så efterhånden det ene kreditkort op efter det andet på vidt forskellige områder. Vi er i gang med Dankortet her til lands, og andre steder har man andre kort. Så det er jo noget, der i sig selv afslører, at denne profeti fra Martinus side, som var rimeligt utænkelig på den tid, den er også ved at gå i opfyldelse. Og sidst men ikke mindst kan man sige, at alle internationale betalingsmetoder jo for længst har fjernet, ja, sig fra kontanterne. Ja. Jo, og det kunne man jo da ikke mindst se i den udsendelse om pengenes magt, hvor det hele simpelthen er flimmer computerskærme og informationer mellem datacenter rundt omkring i verden. Så det er jo i høj grad på vej. Og... vi ser det jo også ved vores hjemlige omformning af værdipapircentraler og lignende, hvor at tingene de bliver tal på en computer, i stedet for reelle papirer, der ligger og fylder op i bokse og andre sære steder. Netop. Det er jo den ene side af sagen, som det også fremgår punktet her, det er jo så afskaffelse af pengene som fænomen betragtet. Mens den anden side af sagen, som er lige så vigtig, det er jo, at... til erstatning for pengene, den rolle pengene spiller, derop kommer denne kvittering, som Martinus taler om, den kommer til at optræde som betalingsværdi og betalingsmiddel i stedet for penge. Og det fremhæver han jo for at tage højde for den mulighed, der jo også ligger i de elektroniske penge, at det kan jo også udnyttes som magtstrukturer, og det bliver det jo i allerhøjeste grad. I dette sekund. I dette sekund, ja. Så det nye, det er jo altså, at man betaler med sit arbejdskvitteringskort, for nu at bruge det udtryk. Og det vil sige, at man betaler med sine livstimer. De timer af sit liv, man har brugt til at udføre et produktivt arbejde, de bliver opnoteret, og de er registreret i en stor international databank. Og det kreditkort, man har, det er et globalt kreditkort, og det står i forbindelse med ens konto på den det giver anvisning på den konto i databanken, sådan at man kan bruge det alle steder. Og på så vidt man har indfriet det antal timer, som man skal arbejde for at have den levestandard, som også fremgår af kreditkortet, så kan man købe overalt for det pågældende kort. Der er jo så et bestemt ord, som ligesom kommer til at forsvinde af ordbogen. Arbejdsfri gevinster.
Ikke kun på grund af pengenes afskaffelse. Det forudsætter altså, at hele systemet er jo sådan, at der kommer en helt ny verdensorden. Fordi selvom vi har et pengeløst samfund, så kan der jo etableres masser af arbejdsfri indtægter alligevel. Og det kan der jo på masser af forskellige måder. Og det kan der da også på den måde, at man får måske 50 kroner i løn for sit arbejde, men man udfører egentlig kun arbejde for 30 eller 40 kroner. Det er også en form for arbejdsfri indtægt. Og det er jo et moralspørgsmål, og kan kun løses igennem en moralholdning. Og den kan man altså gøre regning på for dette fremtidssamfunds vedkommende. Måske ikke 100% i begyndelsen, men efterhånden som alle ser nytten af det og værdien af det, og efterhånden som alle også indser det fuldstændig overflødige i at satse på arbejdsfri indtægter, fordi det at arbejde, det vil blive et privilegium, det at overhovedet få arbejde, det vil blive et privilegium, som alle vil nyde og udnytte til det yderste, så det vil blive fuldstændig overflødigt. Og det er jo nemlig det, der er pointen i det hele, at hvis mennesket allerede i dag kan sig til at forvalte klodens ressourcer og sine egne ressourcer maksimalt optimalt, så vil vi kunne skabe et overflødssamfund så utroligt, så det ville overflødiggøre alle de restriktioner og alle de forsøg på privatbesiddelser osv., som vi har i dag. De er jo i virkeligheden blot udtryk for, at man viderefører kampen på tilværelsen, som man kender den fra dyreriget, hvor enhver sørger for sig og ikke tænker på de andre. Så det er jo det, der skal gøres op med, og i den sammenhæng, der er altså afskaffelsen af pengesystemet og indførelsen af livstimen som betalingsmiddel et meget vigtigt skridt på vejen. Det var et smukt ord, livstimen. Ja. Er det noget, som Martinus har brugt? Det er hans eget udtryk. At det er jo livstimer. Det skriver han jo i 4. kapitel. Der bruger han jo udtrykket livstimer som det betalingsmiddel, der står til rådighed for den enkelte. Og som det eneste gyldige betalingsmiddel. Og det fremgår jo netop også af punktet her, der jo taler om et individs personligt ydede arbejde som eneste betalingsværdi og kvitteringen herfor som eneste betalingsmiddel. Og det er klart, at dette arbejde, det skal jo gøres op i en eller anden enhed, og den skal være retfærdig, og derfor skal det være den samme for alle væsener, og det er en times indsats. Eller et vist mål af tid, altså uanset hvad det er, så er det fælles for alle. Og det naturlige udtryk for det, det er jo en livstime. Hvis vi så går til det 7. punkt, det lyder således oprettelse af et for hele verdensstaten fælles barndoms-, alderdoms- og sygdomsfond på basis af afdrag fra arbejdskvitteringerne. Så det vil sige, at man kalkulerer med, at et vist mål af de livstimer, som det enkelte menneske præsterer, at det stilles til rådighed for en fond, der sikrer både barndom og ungdom og uddannelse og alderdom og sygdom. Og det vil sige, at den belastning for samfundet, som det vil være, sådan som det fungerer i dag, det optræder slet ikke. Det er taget højde for at kalkulere med på forhånd. Således at til gengæld så er alle de ressourcer til rådighed på forhånd for det enkelte menneske, som skal til, for at give det en maksimalt ideel tilværelse. Det er jo kun et spørgsmål om, hvordan man arrangerer sig. Og det er jo det. Man kan sige, at det er måske en af de bekymringer, som nogen måske vil anstille over for det. Ja. Og sige, jamen hvad så med de svage i samfundet, de kan jo ikke arbejde, og det vil der selvfølgelig være med. Det er klart. Ja. Altså folk, der absolut ikke kan arbejde, dem vil man jo tage hensyn til. Og det er jo også indkalkuleret i hele den globale produktionsprognose. Og så er det jo sådan igen at vende tingene lidt på hovedet. Fordi selvfølgelig vil det jo også betyde, at der vil være færre og færre, der ikke vil kunne arbejde, alene ud fra det skæbneomvæltning, som alle disse nye evner vil skabe af årsager, der senere bliver til virkninger. Det vil sige, at der bliver færre invalider, færre syge. Jamen også efterhånden, som man laver om på sin kostplan, ja, i overensstemmelse med det, man kan stå sig ved, det vil jo også ophæve en masse sundhedsproblemer. Men altså et lille barn og igen barndom, der skal man jo støttes, understøttes. Og det gør man så selv ved, at det er medregnet i det antal livstimer, man skal præstere i den arbejdsdygtige alder. Men der er det medtaget og velindkalkuleret, og på den måde betaler man for sit eget liv. Og det er det, der er normen for det. Det er, at hvert væsen skal betale for sit eget liv, hverken mere eller mindre. Jeg hørte en lille historie, som egentlig er meget sigende. To mennesker, som interesserede sig for kosmologi på øen Bornholm, stillede engang Martinus det spørgsmål. De kendte nogle mennesker, som var utrolig søde og venlige og altid imødekommende og alt muligt. Og de led frygteligt med sygdom og store problemer. Hvad kunne de dog have gjort? Og så Martinus bare og stillede to spørgsmål, nemlig fisker de,
jager de? Og så var spørgsmålet besvaret. Mm-hmm. Og hvis man ser det i denne her sammenhæng, så er det jo netop et skæbne forandring, der kommer til at finde sted, fordi vi simpelthen forandrer vores årsager. Ja, ja, ja. Og det vil jo også give langt færre omkostninger til social- og sundhedsforvaltning. Ja, det er helt klart. Det er helt klart. Det er en meget vigtig faktor i sammenhængen. Og som er med til at betyde, at det der skal indkalkuleres i den sammenhæng, det er jo meget lidt i forhold til, hvad vi kender til i dag. Så kommer vi til punkt 8, og der er jo 12 punkter i alt. Og det lyder, udnyttelse af maskinerne til forkortning af den materielle arbejdstid til fordel for studiedage og åndsforskning. Og der peger Martinus jo netop på den rolle, maskinerne de skal komme til at spille. Og det er jo igen forklaringen på, at det bliver nok med ganske få timers arbejde om ugen for den enkelte. Og det, der så er meningen med det, det er jo, at at stille et stadig voksende mål af fritid til rådighed for det enkelte menneske, som selvfølgelig også skal bruges til noget. Og det er jo at finde frem til de muligheder inde i det enkelte menneske selv, som sætter det i stand til at bruge sig selv på en fuldstændig ny måde, end den, der var tale om, da det var arbejdet, det drejede sig om. Og herunder også at give sig selv en identitet på en helt ny måde, fordi den måde, vi får identitet på i dag, det er jo igen vores arbejde. Altså, hvad laver han? Hvad er han? Hvem er han? Ikke? Det er jo et spørgsmål, hvad laver man? Altså, hvad arbejde har man? Men sådan vil det jo ikke være i fremtiden. Der er det et spørgsmål om, hvad ved han? Hvad kan han? Hvad er han i stand til at præstere? Og så hvad er han for et menneske? Hvad er han for et menneske, ja. Og sagen er jo den, at mennesket rummer et potentiale og muligheder inde i sig, som er så enormt, at i det øjeblik, man begynder at tage fat på dem, så er det i virkeligheden en skrue uden ende, det drejer sig om. For den indre verden, vi går med inde i os, den er jo vores indfaldsvinkel til den åndelige verden, der er det samme som Guds bevidsthed. Og i det øjeblik, man kaster blikket ind i den, så vil man se, at det er en uendelig verden. En verden af uendeligt mange muligheder. Og disse muligheder har man adgang til alle sammen i princippet. Og det at give sig til at udforske dem og tilegne sig dem og udnytte dem, det er en så fascinerende beskæftigelse, at man simpelthen ikke kan få tid nok til det, når først man har fået fat i, hvad det drejer sig om. Så derfor det vil alle opfattes som en enorm lykke, at maskinerne de inddrages til fordel for en maksimal forkortning af den materielle arbejdstid. Allerede i dag så kan vi jo se, at der er fantastiske muligheder i det, fordi ser vi på Japan, der de er jo i stand til at producere biler for eksempel lige fra begyndelsen til slutningen, fuldstændig helt automatisk. Og det vil man kunne gøre med en masse andre ting. Og i det øjeblik, det økonomiske grundlag kommer til stede, som gør det muligt ud fra den betragtning, at der ikke er nogen, der skal tjene på noget. Det skal bare laves, sådan vi har det til rådighed, og dermed færdigt. Ja, så vil man jo sætte maskinerne til at lave så meget som muligt, fordi nu vil arbejdsløshed jo ikke længere føre til fattigdom og subsistensløshed osv., men tværtimod føre til frigørelse af det enkelte menneske, sådan at det kan blive fat på at opdage og udvikle de ressourcer, der har inde i sig selv, til glæde og velsignelse for hele samfundet. Så det er det, der ligger i det 8. punkt. Og ved gennemgangen af de punkter, som Martinus har opridset for den nye verden, der er vi så nået til punkt 9. Ja, det lyder afskaffelse af al voldspolitik og blodsudgydelse. Og der kan man jo sige, jamen selvfølgelig, det er jo klart. Når alt det andet er sagt, vi har været inde på indtil nu, så bliver det jo en logisk selvfølge. Så det er der ikke nogen grund til at opholde sig særlig meget ved. Det 10. det lyder afskaffelse af tortur, pryle og dødstraffe til fordel for kyndige internerings- og afdragelsesforanstaltninger. Og det har vi også været inde på før, at Martinus er fortaler for, at man løser kriminalitetsproblemet på en pædagogisk måde, igennem en hensigtsmæssig konsekvenspædagogik, som jo har den pointe, at de mennesker, som er underkastet denne konsekvenspædagogik, de hjælpes, de opdrages, de støttes, de stimuleres, og de hjælpes på en hver måde til at blive egnet til at leve i det almindelige primære samfund. Og det gør man jo på en måde, så man maksimalt tager hensyn til den forskel, der kan være på udviklingstrin hos de enkelte mennesker. I det, man indser, eller har indset, at et hvert udviklingsstadium, det er legitimt. At det æble er grønt og surt, det er jo legitimt, såvel som at det er sødt og dejligt, når det er modent. Så det er også en naturlig side af det homokratiske samfund, at man behandler de mennesker, der ligesom slæber lidt efter i den personlige udvikling. Man tager hensyn til dem på denne måde. Og når de slæber bagefter, så er det jo ikke fordi, de er ringere mennesker eller noget. De er bare kommet lidt senere i gang
med starten, de er kommet lidt senere fra start, end dem, der er i fronten af denne udvikling. Så det er ikke fordi, det er mennesker af en ringere kvalitet. De er bare startet senere. Og så kommer tidsparadokset. Startet senere i evigheden. Nå nej, men det er ikke til at forklare i øjeblikket, fordi det forudsætter, at man kan inddrage det perspektiv for evolutionen, som Martinus taler om, og det har vi jo slet ikke været inde på. Men altså, det kan godt forklares på den måde, at hvis vi vender tilbage til billedet af hele det fysiske univers som en livmor, og evolutionen som en fosterproces, så kan man betragte mineralriget som der, hvor selve evolutionen starter. Det er første fostermåned, og der går jo noget forud for, og det er jo det, der ophold i den åndelige verden, som er skildret i myten om Adam og Eva, der forsynder sig mod forbuddet om at spise kundskabens træ. Og Adam og Eva, det er ikke bare to mennesker, det er et symbol for det levende væsen i en situation, hvor det har levet utrolig længe i den åndelige verden, er blevet mæt af dens muligheder, fordi de ikke kan udnyttes på nye måder mere. Og derfor så bliver det aktuelt og fristende at forlade den åndelige verden til fordel for et ophold i den fysiske verden, hvor man kan opbygge en helt ny sansestruktur, som kan forny livsoplevelsen radikalt. Og det er ikke alle Adamer og Evaer, der på samme tid bliver modne for syndefaldet, bliver modne for at træde ud. Og det er igen forklaringen på, at menneskene de befinder sig på forskellige stadier i evolutionen. Det ældste punkt, det lyder udvikling af vegetariske næringsmidler, sundhed og levenspleje, sunde og lyse boligforhold. Og det ligger jo også indeholdt i det, vi har talt om. Det er klart, at det vegetariske, det er jo et hensyn til dyrene og til den personlige sundhed. Og derigen tager man jo hensyn til hele samfundet. Og til det knytter sig så naturligvis også det, at man lever under sunde og lyse boligforhold. Det vil være en helt selvfølgelig bestanddel af den nye verdensorden, og i sig selv en meget, meget vigtig faktor i, hvad skal vi sige, kanaliseringen og reguleringen af den menneskelige kreative energi. Fordi det har man jo allerede inden for sociologi i dag indset, at mennesket det er under alle omstændigheder et skabende væsen, et kreativt væsen. Og kan det enkelte menneske ikke få lejlighed til på grund af omstændighederne at være skabende i positiv betydning, så bliver det i negativ betydning. For skabe det skal det, og kan det ikke bygge op, så vil det rive ned. Og på den måde gøre opmærksom på sin situation, for uden at det er et led i dets overlevelseskamp. Og det vil man altså tage højde for. På den måde, at alle mennesker garanteres en maksimalt ideel bolig. Og det vil jo give arbejde til en masse arkitekter og deres idéudfoldelse. Og det er fantastisk at tænke på, hvad der kan komme ud af det. Det ser fordi, vi allerede. Ja, men også fordi, at man vil jo også sanere de gigantstrukturer, som de kalder storbyer. Dem vil man jo sanere den form, de har i dag. Der vil jo netop være brug for stimulans, undervisning, stimulering af hinanden på alle mulige måder, terapeutisk, medmenneskeligt, samfundsmæssigt, organisk. Ja, på alle måder skal man stimulere hinanden til det formål, eller med det formål, må man hellere sige. Og det program, der dermed afstikkes, det er jo et program, der først og fremmest i den grad undsiger janteloven, så vi aldrig vil komme til at høre om den mere. Tværtimod at holde folk nede, så vil man jo gøre alt, hvad man kan for at få folk ud af busken, for dem til at vise, hvad de rummer i sig, for det er det, der er spændende, og vi rummer alle ting, alle sammen så utrolig spændende ting i os, at ingen vil kunne finde sig i, at det bliver holdt tilbage. Så der vil blive gjort alt muligt for at fremme det og få det frem, og det er jo det, der ligger i udtrykket, at man vil udvikle åndsfrihed, man vil udvikle tolerance, humanitet og kærlighed, og ikke bare til mennesker, men til alle levende væsener, dyr og planter osv. Og hvis man overvejer disse 12 punkter nærmere, så kan man jo godt se, at de tilsammen danner en struktur, som i det øjeblik virkeliggøres, vil være ensbetydende med, at vi bliver vidne til en fuldstændig ny verdensordens tilsynekomst, nemlig den homokratiske verdensorden. Hvis man skal se på den som en stor boble, en stor helhed, så vil man jo sige, at det jo nok vil være sådan, at visse ting vil komme før andre, i den sammenhæng, at vi efterhånden bliver modne til at håndtere flere og flere af tingene. Så overgangsstadierne vil jo blive utrolig spændende. Det vil jeg nok stille mig tvivlende over for. Mm-hmm. Det vil jeg egentlig stille mig tvivlende over for, fordi den situation, der råder, når man vil begynde at føre dette program ud i livet, det er en sådan art,
at alle mennesker vil være interesseret i det. De vil være interesseret i at gøre så meget som muligt. De vil have indset, og de vil være blevet påvirket på en sådan måde, at det bedste, de har i sig, det kommer frem. Det ser man i øvrigt også under krisesituationer, at det kalder ressourcer frem i folk, ydelser, som man ikke vil drømme om. Det samme vil være tilfældet her. Men det du vender tilbage til, er egentlig lidt sammenbruget, kan man sige. Nej, det er det, der kommer efter sammenbruget. Ja, nemlig. Ja. Ja. Jo, men det er klart. Altså, vi må se sådan på det, at som situationen er i dag, der er det, som det enkelte menneske kan gøre for at fremme disse 12 punkter her. Det er jo begrænset, når vi ser på samfundet som helhed, men, og det fremhæver Martinus den ene gang efter den anden, vi har jo lov til at introducere det i vores eget personlige myndighedsområde, så langt som det overhovedet kan lade sig gøre. Der har vi jo indflydelse. Der kan vi begynde at indføre det homokratiske styre og dets normer. Og det vil være en pragtfuld og vidunderlig opgave at påtage sig, og en meget spændende opgave, som også har det meget spændende i sig, at efterhånden, som man dykker ind i den og tager den alvorligt, så vil man, det vil føre til et møde med ens egne personlige ressourcer, for det vil kalde på dem, og man vil opdage evner og anlæg i sig selv, som man ikke ville have drømt om, at man havde. Så den mulighed er der. De 12 punkter står det frit for, at hvert menneske begynder at realisere her og nu. Nu er det, som Martinus ser igennem sin intuition, og som han beretter for os her. Det er jo klart, at nogen vil spørge, er der noget, der støtter det sådan rent praktisk, naturvidenskabeligt? Eller? Ja, det må man svare ja til, synes jeg. Det må man i høj grad, fordi allerførst så kan man jo pege på, at mange eller en del af de ting, Martinus udtalte i 1932, da disse 12 punkter de blev lanceret og offentliggjort, det er jo ved at gå i opfyldelse. Tendensen, hovedtendensen, den humanitære hovedtendens i disse 12 punkter, viser sig jo i mange forskellige internationale sammenhænge. Man er jo inde på den vej, altså når politikerne driver ønsketænkningen, så bevæger disse tanker sig jo i den retning, at man må have et internationalt verdenssamfund, et verdenspoliti, at man må have orden i tingene. Miljøpolitikken, man må have ulandsområderne op at stå, og selvom man altså ikke er i stand til at mobilisere den fornødne vilje til at gennemføre det, så taler man om det, man er ikke fremmed for det. Sådan som man var det i 32, fordi der tænkte man jo slet ikke så langt og slet ikke i de baner. Og dertil kommer jo altså også den rolle, videnskaben spiller i hele sammenhængen, og de muligheder, der ligger i den teknologi, der er kommet siden 32, fordi vi må gøre os klart, at for at det her kan lade sig gøre, så er der en grundlæggende ting, der skal være i orden, og det er, at mangelsamfundets situation rent principielt skal afskaffes til fordel for overskudssamfundet. Og det, der muliggør sådan et kvantespring, som der her taler om, det er teknologien. Det er maskinerne, det er den måde, vi kan takle og håndtere materien på i vores skabelse af de fornødenheder, som vi er afhængige af. Det er der nok mange, der synes er helt forkert, fordi de opfatter teknologien som den store stykke ulv. Jamen det er den jo også på den måde, den bliver forvaltet i øjeblikket. Dels fordi, at omkostningerne miljømæssigt ved den måde, vi producerer på, de er meget høje. Samtidig er der en masse ting, der bliver produceret alene i profitøje med, som vi dybest set slet ikke har brug for, og får en stor del til skade for os, og der kan man jo passende pege på våbenindustrien, hvor man jo har et årligt globalt rustningsbudget på 6 millioner milliarder dollars om året. Det er vist det gamle tal. Det er vist nok et gammelt tal, fordi man har jo netop her sidste år forhøjet det med 10%, og det er jo 6.000 milliarder dollars, det er forhøjet med. Hvis vi tænker på det sat i forhold til f.eks. Danmarks udlandsgæld, jamen så får vi en forestilling om, hvad det handler om. Hvis nu vi tænker også, hvad en milliard kroner er, og en milliard dollars, det er jo 7 gange så meget, men bare en milliard kroner, hvis man skulle fremstille det i et billede, der er til at forstå, så svarer det til en stabel 1000 kronesedler, der når herfra til månen. Det er 1 milliard kroner. Det er et herligt billede. Ikke sandt? Ja. Og her taler man altså om tusinder af millioners milliarder dollars til rustningsformål. Til det ene formål, at vi skal slå os selv på panden, det er jo fuldstændig vanvittigt. Det er helt psykotisk. Og når de penge bliver frigjort? Det er jo klart. Når de bliver frigjort, så bliver der altså ressourcer til rådighed for mange andre, særdeles meget mere fornuftige formål. Og det er jo det, man runder frem til. Og der er altså både kolossale ressourcer i negative produkter,
som er med til at holde mennesket hen i den slaveritilstand, som gælder i dag for os alle sammen i virkeligheden. Fordi her i I-landet, der må vi jo knokle som vanvittige for at holde næsen oven vande og flyde på de normer, som er gældende. Og i U-landene, ja, der ved man jo ikke, om man skal leve eller dø. Så det er meget vigtigt, at disse ressourcer bliver frigjort, for det vil jo medvirke til, at nogle helt nye muligheder, de kommer til stede. Der er jo andre sol, måne og stjerne, der viser nogle af de ting, som ligesom, hvad skal vi sige, underbygger dem. Det er der jo derfor uden. Altså det jeg lige ville have sagt, det var, at videnskaben og teknologien spiller en meget, meget vigtig rolle med hensyn til tilvejebringelsen af det overflodssamfund, som kan eliminere mangelsamfundet. Fordi der skal et overflodssamfund til, for at mennesket kan stille tid til rådighed for andet og mere end lige det at klare dagen af vejen. Og det kan man jo netop opnå igennem teknologien. Og det viser historien jo også. Det viser historien i meget høj grad. Det er jo det, I-landet er et eksempel på. Fordi her har man jo trods alt meget mere tid til rådighed, uden at man lider nød ved det, end man har i mangelsamfund. Tager vi mangelsamfund som nomader og jæger og samlersamfund, så kan man se, at al deres tid går med at skaffe sig føden. Stille ret. Og det behøver vi jo ikke. Og det kan vi takke videnskaben for, og på den måde vil videnskaben bidrage til at virkeliggøre de visioner, som Martinus har opstillet. Og man kan altså pege på videnskaben, som jo også er accelereret kolossalt siden 32, med hensyn til netop dette. Der kan man jo pege på videnskaben som noget, der taler for, at Martinus meget vel kan have ret i sine visioner. For det fysiske grundlag, det er faktisk til stede. Det nu drejer sig om, det er viljen til, at vi realiserer det på en sådan måde, at der kommer dette resultat ud af det. I stedet for hele den livstruende situation, vi har i øjeblikket. Den måde, vi forvalter det på i øjeblikket, det er jo, det fører jo til et forsøg på at begå selvmord for hele menneskehedens vedkommende. Okay, men det var den ene side af sagen. Den anden side, som næsten er den vigtigste, det er jo den forskning, der foregår inden for hjerneforskningen. Den udforskning af hjernen, der finder sted. Den røber dem i mange spændende ting, og herunder dette, at den menneskelige hjerne, den er egentlig opbygget som tre forskellige strukturer, der samarbejder med hinanden på en nærmere bestemt måde. Disse tre strukturer, de eksisterer på en måde, som afspejler den udvikling, mennesket har været igennem. Man taler om en ældgammel struktur, en nyere struktur og så den nyeste struktur. Og den ældgamle struktur, den har sit udviklingsmæssige tidsrelation til krybdyrstadiet. Man kalder den også krybdyrhjernen eller reptilkomplekset. Og det er den del af hjernen, som befinder sig helt inde i centrum, kan man sige, for nu at udtale det bindeligt. Så er vi 60 millioner år tilbage, eller sådan noget? Ja, mindst. Jamen, altså, den repræsenterer udviklingen siden for omkring 60 millioner år tilbage, og så bagud. Det kalder man altså reptilkomplekset. Oven på dette reptilkompleks er der så udviklet et nyt kompleks, og til dette reptilkompleks, der knytter sig alle selvopholdelsesdriftens instinkter. Det ved man. Og herunder også seksualiteten, som vi kender den. Det er alt sammen, altså begær, selvopholdelsesdrift osv., ædeinstinkter osv., det er alt sammen knyttet til dette reptilkompleks. Og det er fuldstændig kompromisløst i sin funktionsmåde, fordi det er helt instinktivt styret, automatisk styret. Oven på dette reptilkompleks har der så i udviklingens løb, og der har vi udgangspunkt i det tidspunkt, hvor pattedyret kom frem på scenen, og det var jo omkring den tid, hvor de store kæmpeøgler de uddøde. Fra det øjeblik begynder der at udvikle sig en ny struktur, som mennesket har rådighed over i dag, og det kalder man det limbiske system. Og det er jo sæde for det højere følelsesliv, herunder de følelser, som mennesket har for sit afkom. For venner og bekendte osv. Altså det højere følelsesliv, det har sit sæde i det limbiske system. Og ovenpå det er igen som den nyeste tilføjelse til hjernestrukturen kommet i neokortex, som den hedder, hjernebarken, som er sæde for de intellektuelle funktioner. De højere intellektuelle funktioner, de er knyttet til denne neokortex eller hjernebark. Og der kan man se, at det, som er det enkelte menneskes daglige situation, det er at holde styr på den måde, disse tre systemer dels samarbejder på, og dels prøver på at undertrykke hinanden. Og hvis vi tager det limbiske system, der er sæde for det højere følelsesliv, og neokortex, der er sæde for de intellektuelle funktioner, så vil man der kunne se, hvordan disse to systemer i fællesskab prøver på at undertrykke reptilkomplekset, hvor alle disse drifter de sidder. Man kan sige groft, at når der udbryder krig mand og mand imellem, når man får et raserianfald,
når nationer kaster sig i struben på hinanden og så videre, så er det simpelthen hen udtryk for, at endnu en gang løber reptilkomplekset af med sejren og får det sidste ord. Og det sker karakteristisk nok på en sådan måde, at det medfører lammelse, ikke mindst af neokortex, men også af det limbiske system, sådan at de slet ikke får lejlighed til at gøre deres indflydelse gældende, og man får der det blinde raseri, eller den blinde blodrus, eller den fuldstændige, den totale krig, som Hitler talte om, hvor man ikke tager hensyn til noget som helst menneskeligt. Det er, når reptilkomplekset det løber af med sejren. Men man kan se på den måde, hjernen arbejder, og den måde, den er bygget op, at disse to systemer, de ser det som deres opgave, hvis jeg nu må sige det sådan. De ser det som deres opgave at bekæmpe reptilkompleksets indflydelse, og samarbejder på en måde, der tilsiger, at det skal lykkes. Og man har lov til at forvente en fortsat udvikling af hjernen på en sådan måde, at både neokortex og det limbiske system styrkes på en sådan måde, at det en dag definitivt vil kunne holde reptilkomplekset under kontrol. Og hvis vi overfører disse tre komplekser på de grundenergier, vi har talt om, så er reptilkomplekset det sædet i hjernen for instinktenergien og tyngdeenergien. Det limbiske system er sædet for følelsesenergien, og neokortex er sædet for intelligensenergien. Og der er det jo interessant at se, at det falder helt i tråd med, hvad Martinus har udtalt, at menneskets frelse, for nu at bruge et bibelsk udtryk, den består i, at intelligens og følelse når en sådan størrelsesorden og kommer i et sådan indbyrdes samarbejde med hinanden, at det er i stand til at kontrollere tyngdeenergien og instinktenergien på en sådan måde, at deres rolle udelukkende bliver af konstruktiv art og ikke længere af destruktiv art. Altså af dynamisk art. Af positiv, konstruktiv, dynamisk art. Ja. Sådan at det kun virker i det opbyggendes tjeneste, men ikke i destruktionens tjeneste. Og når man iagttager disse tre hjernestrukturer og ser på dem i en udviklingsmæssig sammenhæng, så kan man se, at hvis mennesket ellers har en fremtid for sig, hvad visse hjerneforskere tvivler på, men hvad Martinus ikke er i tvivl om, så er der ingen tvivl om, at disse to systemer det vil blive styrket mere og mere, fordi vi satser mere og mere på dem. De er jo blevet ind rent formelt. Ja. Det er jo det, der afspejler sig i de internationale forsøg på at finde verdensorden. Det er jo blevet ind, og dermed er de populære, og dermed er de legitimeret på en sådan måde, at man vil satse mange, på mange forskellige måder på at få dem udviklet og styrket. Og det ligger også i naturens eget program, at de vil blive styrket. Og dermed har vi endnu en indikation for, at Martinus har ret, når han udtaler, at mennesket vil en dag helt naturligt realisere et sådan homokratisk verdenssamfund. I konsekvens af sine erfaringer, og i konsekvens af sin organiske udvikling. Du nævnede, at netop det limbiske og neokortex, de to systemer vil blive styrket i den fremtid, som kommer ikke bare igennem vores aktivitet sensmæssigt, altså vores tanker, og, men også sådan rent teknisk set ved en udbygning. Vi var i en af vores foregående udsendelser inde på hele den organiske forandring, som kommer til at finde sted samtidig med den proces, som vi nu taler om her, samfundsprocessen. Og vi kan da så lige nævne, at du også sagde, at Martinus havde sagt, at måske ville vores hoveder nok blive lidt større. Er det så et udtryk for, at der vil blive bygget en ny hjernedel på, eller en del af en ny hjernedel, til at rumme intuitionen? Det tør jeg ikke rigtig udtale mig om, men vil nøjes med at henholde mig til, hvad der er almindeligt kendt inden for hjerneforskningen, at mennesket normalt kun bruger 2-3-4% af den til rådighed stående hjernekapacitet. Og når det kommer højt, hvis vi taler om folk som Einstein, 10%, men altså de 90%, de ligger brak. Og de rummer en masse hjernecentre, som venter på at blive kaldt til live, som venter på at blive stimuleret. Og det er meget naturligt at forestille sig, at i det øjeblik, disse centre bliver stimuleret fornødent og kommer i aktivitet, at de vil så føre en organisk proces med sig, der indebærer en forstørrelse af hjernen. Det er jo menneskets hovedaktiv, det er jo hjernen. Det er jo det, der adskiller det fra dyret mere end noget andet. Og eftersom fremtiden den er spørgsmålet om at bevidstgøre mennesket mere og mere, at det satser mere og mere på bevidsthedsfunktioner, og disse nøje er knyttet til hjernen, jamen så er der noget, der taler for, at det godt kan gå på den måde. Men jeg vil så stadigvæk lige gøre opmærksom på, at man skal ikke tro, at mennesket bare bliver så et omvandrende hoved, og dermed et uskønt væsen. Det er absolut ikke tilfældet. Og jeg kan tilføje også, som jeg synes er en meget vigtig ting, Martinus har udtrykt, det er, at øjnene, menneskets øjne vil udvikle sig kolossalt i konsekvens af hele denne proces og komme til at spille en fantastisk rolle
i det menneskelige samkvem, i folks omgang med hinanden. Man vil tale med øjnene helt utrolig meget i fremtiden. Meget mere end med munden.